Velkommen til Torvehallerne. Jeg hedder Nicolaj, og jeg har vinforretning herinde. Og jeg prøver sådan at gøre det lidt, du ved, så der både er lidt til folk, der skal have sig et fornuftigt glas hverdagsvin, og så helt op i den anden ende af skalaen, når man skal holde lidt fest eller have en rigtig fornuftig flaske vin. Jeg kan sådan godt lide diversiteten i, at det hele ikke bare er sådan noget højtflyvende noget, eller det hele bare er discount. Jeg synes sgu, der skal være plads til alle, de kan få lidt af det hele. Prøv sådan, du ved, der er jo ikke så meget plads, du ved, så gør det, finder nogle spændende ting, du ved, og knaller dem på et godt tilbud, så folk kan få sig et godt glas vin. Finder noget nyt, du ved, fordi der er rigtig mange genganger hernede, så vi skal også have noget nyt en gang imellem. Så det ikke bare tramper rundt i det samme hele tiden. Det bliver også kedeligt for mig at fortælle den samme løgnhistorie hver dag. Ja.